sammen. Det er, er det fredag aften? Det er fredag aften. Og mig, Vinnie og Lærke sidder derovre uden for billedet. Jeg er i gang med at varme op. Og det er hermed ikke Lundbys Blandiner mere, men Lundbys Blandiner og Brunette. Vinnie sidder bare og griner af mig, fordi jeg er fucking latterlig. Og Brunette. Det er, hvad hedder det? Det er en blondnette. Blondnetterne. Det er cool nok. Eller brodine. En brodine. Mule. Vinnie, hun drikker Pessoa. Nummi. Nom, når det er god. Nummi. Hvad er det der for en effekt? Den er så kedelig. Og lige når vi rigtig duller. Det er sådan, det skal være. Og vi kan høre, at vi valgte temaet i dag, at det er Torepin. Det vil sige, at vi er kællinger. Torepin! Nej, vi skal ud af kællinger. Hvad? Vi skal ud af kællinger. Vi skal ud af kællinger. Hvad tager jeg kælling? Ej, det er den kommer på Facebook, den her. Ja, den kommer på Facebook. Ja, skal vi lige se Lærke? Skal vi lige Lærke med billedet? Ej, nu flytter hun. Han er lidt med. Tæsser, de er ikke til at holde styr på. Og det de er fandme ikke til at holde styr på. Drenge skal heller ikke. Nej. Det er værd lækker. Og nu skifter vi lige over til en ny scene. Det er mig og Vinnie, der skal spise sne. Ja. Ja. Det er vi gode til. Jeg ramte det. Og nu skifter vi over til noget nyt. Vi skal nemlig spise os selv. Men nu er din tur til at sige noget. Om det får så fast til dit. Nu skal vi se. Ja, Mille, hun skal lige rette noget meget personligt. Jeg ligner bare, har en 5 km lang tunge. Ej, den her Vinnie, den er god, den er god. Ej, jeg har krøller nu. Ej. Ej, min hjerne ser stor ud. Min hjerne. Jeg ser tyk ud. Ej, kan man ikke gøre, så vi har en halvdel hver? Jeg synes, jeg var ikke sjovt. Min hjerne er stor. Krøller. Se pladsen. Ej, det er skæv. Nej. Prøv at se mig. Det ligner en banan. Der er plads til mig. Og der. Vinnie dø. Det var faktisk en ærlig. Ja, det er maven. Ej. Hvor er krøllerne henne? Hvad? Hvor er mine krøller? Der er Vinnie igen. Ja. Hej. Hvor er vi nederen egentlig? Ej, hvor se mine arme. Hvor se. Nu taler vi tykke arme. Nu kan vi store hjerne nu. Hvor er min hjerne? Eller bliver det normalt nu? Er jeg normal igen?
Er vi normale igen? Det er jeg ikke. Hvor er min krøller hen? Ja, vi er normale igen. Ja. Jeg er faktisk i tvivl. Nu skal jeg se en ægte kærlighed. Ja. Det er sygt nok. Og for dem, der gerne vil skyde os, bare rammer lige hovedet. Min hjerne er for stor til at være i på Ja, Vinnie, det er sgu hårdt. Hvorfor nu Backstreet Boys igen? Why are you looking like that? Hvad skal vi høre? Vi skal høre, så lærer mig kalde, så kan du kalde mig champignon. Nå. Ej, Vinnie, du er en hund. Vinnie, du er en hund. Nej, hvorfor gider hunden ikke virke sådan der? Ræk tungen, Vinnie. Godt. Ja. Rækker den tunge? Ja, den rækker sgu da tungen, kan du se. Jeg kan jo ikke lære det, mand. Hvad er det? Ej! Det var fedt. Bam! Bam! Hvad er det her? Ja, et kys til folket. Kys. Hvor er vi nederen, Vinnie? Og jeg kan lide det. Og så, når klokken er 5, så siger vi... Jeg var lige bange af hovedet. Vi skal ud og pikke i dag. Det skal du ikke sige, når du skal op. Og nej, det skal vi ikke. Det Vinnie skal. Nej, jeg skal ikke. Jeg er jomfru. Din drømme. Nej. Det kan godt være meget fuck random. Nå. Folkens, jeg tror vi finder en almindelig effekt. Vi kan også bare tage den over på sort-hvid, og så siger vi... Happy day! Aloha! Hej, hej! Aloha! Hej, hej! Aloha! Ville du nok gå? Nå, vi ses, folkens. Ha' en god aften, fordi mig og Vinnie, vi faktisk fucked op nederen her til aften. Jeg skal række mig. Måske. Ses i hegnet. Hej hej.